jeg har egentlig været interesseret i flyvning, og mine forældre mente, at jeg kunne sige flyver, før jeg kunne sige mor. Jeg hedder Allan, og jeg er 52. Jeg arbejder som flyveleder i Navias afdeling i Roskilde, og jeg har været i København som halvtidsflyveleder. Men mit hjerteblod er her i Roskilde. Jamen, grunden til det, mit hjerteblod er, at det er et ekstremt afvekslende sted at være. Det er afvekslende, det er militærtrafik, det er helikopter, det er transportfly, det er forretningsjets. Vi har flyvning ind til Roskilde Festivalen med kunstnere, vi har skolefly, amatører, veteranfly. Og vi er nogle få flyveledere, som varetager rigtig mange funktioner. Ja, yeah, that's okay. We just need you see the yellow car maybe behind this. Vi skal også være super skarpe på flyveregler, fordi vi har så mange flyveskoler. Så vi skal være korrekte i alt det, vi laver, fordi vi kan risikere ved at lave en mikro lille fejl, sige noget, der er lidt forkert, som en elev så accepterer, så dumper eleven. Det her, det er altså 3 dages intensivt forskellige slags flyvning med forskellige udfordringer. Kan jeg gøre det nu, eller jeg vil gerne vente til? Nej, ikke så længe han hænger der. Og vi laver et lille venstrevej hernede, så vi får lidt pat. Smoke on. Go. Super skægt. Også rimelig krævende. Jeg har set rigtig mange airshows, set rigtig mange jetjager, og den her Rafale accelererer bare hurtigere. Og den drejer bare skarpere. Det var et airshow med afsindig meget energi. Det så meget, meget lejende lidt ud, og meget graciøst, samtidig med, det var virkelig, virkelig, virkelig noget med power. Der er så meget energi, og der er så meget fart i det her program, og han trækker helt op til 12 g gange imellem, som der ikke er nogen andre, der gør til opvisninger, hverken af 16 eller nogen andre. Der skal tænkes meget alternativt hele tiden. Det er ganske forskelligt fra, kan man sige, andre dele af Navias arbejde inden for flyveledelse, som kan være mere systematiseret. Det her, det er hele tiden at tænke ud af boksen, og samtidig overholdt frem for alt sikkerheden. De bare bliver her. Jeg vil lige se, om de er i køen. Det har altså bare ligget fuldstændig alt overskyggende interesse, at jeg skulle noget med flyvning at gøre. Så havde jeg lidt for lange ben til at blive jægerpilot. Og så ved et tilfælde søgte jeg ind som flyveleder, og har så senere også fået, kan man sige, flycertifikat til sportsfly. Så er den seneste kæmpe glæde, det er, at jeg begyndte at flyve svævefly sammen med min søn på 16.